Hej med jer. Ja, fint er det. Ja. Og nu skal det så også siges, at de ikke er vant til at sidde sammen endnu, for de bor i deres søskendegrupper. Fantastisk søde. Og de ser jo søde ud, selvom de er lidt skaldede, nogle af dem. Så skulle de gerne være nej. Der. Nej. Så, Karen, så er hele arefamilien samlet her. Det må man sige ja til. Og der er 10 blokhule arer. Og hvad jeg ser, kommer fra forskellige forældrepar. Det er 4 forældrepar. 4 forældrepar, ja. Det gør de. Og så er I simpelthen ved ude og samle dem, der har bedste gener af forældre, fugle. Ja, det har vi. Og så har I taget æggene ind og udrodet æggene, og så har du fået... Kan man sige, kalde det næsten kyllingerne? Eller ja, det kan du godt kalde det. Man kalder det papegøjeunger. Og så er der madet dem op med hånden, så de vender sig til at være sammen med et menneske? Det har jeg. Og for de små vedkår, eller de helt små, så er det hver anden time. Hver anden også time? Om også om natten? Så det må jeg sige, det er noget af det arbejde, Karen, at du skulle simpelthen op hver anden time om natten for at få de her skønne arreunger her. Så står jeg og lyver lidt. De får mad klokken 12. Ja. Og så står jeg og sætter jeg væk ud til klokken 3. Og så får de lidt klokken 3, og så står jeg op klokken 6. Ej, så jeg snyder lige en time om natten. Ja, det er fuldtidsarbejde at have sådan 10 unger. Det er noget, der tager tid, og man skal gide det, ja. 4 forældre par, ja. Er kommer de fra. Og det vil sige, når de så bliver store, og selv kan parre sig og lægge æg og få unger, så kan de simpelthen parre sig med hinanden, uden at der bliver indavl. Ja. Ja. Det ville være usædvanligt, at det var 2 søskende, der fandt sammen, når der var andre muligheder, bestemt. Og så papegøjer kan også blive forelsket hinanden, ikke? De skal ligesom få følelser for hinanden. Jamen, papegøjer danner par ved sympati. Ja. Det gør de. Du kan ikke bare... du kan have 2 papegøjer siddende hele liv sammen i et bur, og de kan tåle hinanden, men der kommer ikke nødvendigvis unge ud af det. Jamen, den yngste her, det er jo det her lille pus, der er her. Og når man ser den, ja, sammen med sine 2 søskende, som er dem, der sidder ved siden af, ja, kan man jo godt se, at der er et stort aldersspring. Og ja, hvis de fugle har været hos forældrene, der havde det lille Nord aldrig klaret sig. Man kan sige, at du er reserveungen, der overlever den her gang. For typisk får de kun 2 unger på vingerne, men de laver ligesom en reserve. Ja. Så man kan jo godt se med det der alderspring, der er på dem, at i virkelighedens verden, der ville den ikke have haft en chance mod sådan 2 store søskende. Det ville den ikke. Så er det din skyld, at den lille overlever? Det kan man sige, ja. Det kan man sige. Altså, og lige pludselig får den fart på? Ja. Man bliver mere modig, man bliver mere tryg ved tingene. Ja. Og igen, altså det den gør nu, jamen det er ikke, altså man må ikke forlagte tro, den ved der noget dårligt. Nej, den vil bide, den vil mærke, den vil føle. Ja. Og der kan jo selvfølgelig også opstå sådan lidt søskendejalousi. Nu sidder du sådan meget og fat i den anden, altså så vil den da lige fortælle dig, at den er der altså også. Nej, ja, jeg skal ikke glemme den ene der. Det skal jeg ikke. Jeg skal ikke glemme dig, vel? Nej, du er der også. Ja. Og det, jeg synes, man kan fornemme med sådan en papegøje her, det er, at de sidder og tænker. Altså, de kigger på en, og så ligesom de ser, kigger på en og siger, hvem er du? Og er det en, man kan lide eller ikke lide? Eller jamen, det gør de helt klart. De observerer en, og hvad det hedder. Og nu skal du også tænke på, at deres øjne sidder jo på hver side af hovedet, ikke midt i ansigtet som på os, og de skal lige tune sig ind på dig. Ja. Og når de ligesom, man kan sige, de udbygger deres helhedsindtryk ved at mærke på dig med næbet. Ja. Ja. Så har vi lige en flyveøvelse her også, selvom man ikke har så mange fjerde, man er tidlig i gang. Ja. Det er jo en stor jungle, de skal flyve i, så det kan aldrig være for tidligt. Nej. Se, det den gør nu. Hvad er det, den gør herovre? Jamen, den nusser den lille åben. Nå, jeg troede, det var noget alvorligt. Nej, det gør den ikke, men den udløser en tikkerefleks. Nej, den lille ser den store som en mor og far. Ja, det gør den faktisk. Og prøver at få noget mad. Ja, og også det der, den stikker vingen frem, er også en tikkerefleks. Ej, der er altså ikke noget, den er ikke stor nok til at give dig mad. Ej. Nu begynder jeg lige at samle dem ind, nu begynder der at blive bandet med de her. Og så bliver det også sjovt at se, når de så kommer ud i regnskovsanlægget, og så kan flyve frit. Ej, fantastisk. Og så kan I være sikker på, så kommer jeg og besøger jer, ser det. Ja, så er jeg meget velkommen. Nå, man kan se, at når de kigger på en, så tænker de, og de tænker på, hvem er du? Og det, der gør, man også tror, at man kan lide piger og papegøjer, det er, at man kan mærke, at der er en kontakt med dem. Det er ikke et koldt dyr, det er et klogt tænkende dyr. Og så er de også smukke.